Mit navn er Lars Muhl, og det er en stor fornøjelse at kunne præsentere en lille film om et stort menneske, Frank Lorentzen. Frank og jeg har en fortid i Daisy, et band fra 60'erne, og det var faktisk lidt af en overraskelse for mig, også igennem det her interview med Frank, for at vide, at det faktisk var hans skyld, at jeg overhovedet kom med i det band. Frank og jeg, vi har mange ting til fælles ud over musikken, og en af dem det er, at begge vores fædre arbejdede på Ceres Bryggeri i Aarhus. Franks far i Solvand og min far i øl. Jeg ved ikke, om man skal lægge noget symbolisk i det. Men ellers har vi jo begge to også gået hver vores spirituelle vej, kan man sige, og på den måde haft den samme rejse på hver vores måde. Jeg håber virkelig, at I vil nyde det her lille portræt af Frank, fordi han er en mand, som ellers ikke gør et stort nummer ud af sig, og det fortæller jo meget om ham. Men han indeholder så mange ting, og han er udover at have gyldne ører med i musikken, hvor han kan høre ting, som ikke ret mange mennesker kan høre, så har han også skrevet to virkelig gode bøger, som vi vil tale om til sidst. Jeg håber, I vil nyde forestillingen. Rigtig god fornøjelse. Nå Frank, jeg har simpelthen taget dig med heroppe på Grydhøjvej i nummer 25. Og det er jo bare helt vildt. Det er her, du kommer fra. Det er her, du er vokset op. Det er her, jeg er vokset op, siden jeg var fra mit fjerde år og så frem, da jeg er vokset op her. Og hvordan føles det at være tilbage? Jamen, det er dejligt. Det er jo også det her med sommer. Og ja, det er jo sommer. Det er ligesom at være der selv, ikke? Det er jo så meget, man husker det. Ja. Fra den tid af, altså, jeg har jo 5 søskende og så 2 forældre, ikke? Vi var 8 mennesker inde i det er jo helt hus vildt. Der. Ja. Det er fuldstændig vildt. Ja. Jo, det var kæmpestort dengang. Og så når man kommer i dag og så kigger huset, så er det jo ikke så stort. Men dengang, der virkede det enormt stort, og gaden virkede meget længere. Men den er jo ganske kort. Ja. Og så lå der marker om på den anden side? Så lå der marker om på den anden side hele vejen op her bagved. Ja. Og det er så bebygget i dag, men dengang var det jo et stort frirum for os børn, at vi kunne gå derud, hvor der ikke var noget som helst andet end det groede vildt. Og så var der selvfølgelig stier der. Og alle børnene her fra de forskellige huse, vi kunne så tage derud og så lege derud, alle mulige lege. Men jeg var også derude ofte alene, og der havde vi så vores hund, der hed Bella, som jeg havde med ud på marken derude. Ja. Og det var faktisk en forårsdag i april, hvor det var virkelig solen skinnede, simpelthen ligesom i dag fra en skyfri himmel. Ja. Jamen, så vandrer man ud i det fri og nyder den der varme fra solen ind i kroppen. Og kroppen begynder at slappe helt af på grund af varmen. Og så hunden, den løber rundt og snuser, og jeg lagde mig i græsset derude på det her. Der lå sådan en dige med noget tørt græs. Så skulle jeg rigtig nyde solen jo, og det var jo rigtig dejligt at mærke solen på den måde. Og
så begyndte jeg så at kigge på en lærke, der trillede op på himlen. Og så begyndte jeg at kigge på himlen i stedet for. Hvor gammel er du der? Det er 7 år. Okay. Og jeg kiggede længere og længere ud i himlen. Og det der med at lege sådan en leg, for at se, hvor langt kan man egentlig kigge ud i himlen. Og i den leg, så begyndte der at ske noget. Lige pludselig så jeg blev et med det blå, eller himlen, eller hvad man nu kalder det. Og så sker der så noget, der er svært at sætte ord på, jo. Men det var klart, at det var en meget, meget stor begivenhed for mig selv. Og jeg vidste simpelthen ikke, hvem jeg skulle dele det med. Så det var jo simpelthen en anden verden, man kommer ind i. Det gjorde i hvert fald sådan, at jeg åbnede op for musikken. Jeg åbnede op for en anden måde at gøre tingene på, end lige det her sted, hvor normerne de reagerer på den måde. Og det var med til at forme hele min måde at tænke på og se verden på. Og det betød så også, at jeg begyndte at interessere mig for musik. Og musikken er selvfølgelig har haft en stor indflydelse på mit liv og den måde, det har formet sig. Og det takker jeg udelukkende den oplevelse for, fordi uden den, så har jeg svært ved at se, hvordan jeg har fattet interesse for det. Det betød jo simpelthen, at jeg begyndte at lytte til tonesproget, altså vi havde klaver. Altså bare tonerne indbyrdes var jo en stor, det var nærmest bare at slå en tone an, og så lytte til den, var jo det var et helt under i sig selv, bare at lytte til tonen jo. Og så hvordan de andre toner så korresponderer sammen med en, altså bare det at lytte til det. Ret hurtigt, ud fra bare det, kunne jeg så fornemme, at der var visse toner, der passede bedre sammen end andre toner. Så kommer Beatles, Birds, hvor I laver bandet Birds. Nå, ja. Du begynder at spille guitar. Ja. Men der sker bare det, at du tager den sgu en almindelig højrehåndsguitar og bare vender den om, så bassstrengene er nedad og lærer dig selv at spille. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, jeg havde spillet noget klaver jo, og tonerne derfra, og så fik jeg en guitar, eller jeg kom i kontakt med en guitar ved nogle venner, og senere fik jeg en af min storebror i konfirmationsgave. Altså, ja. Og det tænkte jeg jo ikke over, at jeg var venstrehåndet. Du tog bare guitar, sådan som den nu faldt bedst for dig. Og så begyndte jeg bare at spille på den, og så kunne jeg overføre mange af de ting, jeg lærte på klaveret, til guitaren ret hurtigt. Og det betød så, at jeg begyndte at søge harmonier og akkorder. Faktisk i løbet af 2 år, der lærte jeg mig det hele selv på en guitar. Og så skulle vi jo gå til spil, fordi vores forældre, eller mine forældre, synes jeg var god, så skal jeg gå til spil. Og så siger han til mig, den første spillelærer, du skal vende gitaren om. Og det var jo lidt af et chok for mig. Ja. Og det ville jeg jo selvfølgelig ikke. Nu har jeg brugt 2 år på. Sødt og knop, men det. så jeg bibeholdt det der, og så udviklede jeg så i stedet for min egen måde at spille på. Altså. Og det var en god måde, synes jeg selv. Den kunne også bidrage med noget, som en højrehåndsgitarrister ikke kunne bidrage med. Ja, selvfølgelig. Jeg kan også huske mange gange, når vi var ude at spille, når der stod andre gitarrister. Ja. De stod bare med underkæben helt nede. Ja. De kunne simpelthen ikke forstå. Nej.
Altså det var helt klart, at det, at vi spillede musik, det var jo en stor ting for alle dem på gaden. Altså, fordi det lå jo helt uden for deres univers, og at vi kunne komme ud og spille. Og vi tog endda helt op til Holstebro og var med i i sådan en konkurrence, det her Ambo Beat, i 1968, og hvor vi blev nummer to. Ja, det var fantastisk. Ja, det var da fantastisk, at når man tænker på, at jeg var den eneste, der kunne spille, og så har jeg lært det til de andre. Og det er jo klart, det har gjort stort indtryk på alle andre her i gaden. Ikke? Så I blev også repræsentanter for dem her, ligesom det var et fodboldhold, eller de var ude. Så de fulgte os jo, og det var også nogen, jeg havde et forhold til. Jeg kendte dem jo alle sammen, og var venner med dem. Altså. Jeg har selvfølgelig tænkt meget over det, hvordan det har påvirket en. Og det var et lidt hårdt miljø, fordi at mange af de her, altså, det er et socialt boligbyggeri, det her. Og det er klart, at hvis man ikke lige havde andre interesser end lige det, der var normen, så kunne man let blive ført afsted af normens måde at tænke på i det her kvarter. Gaden her havde jo sin egen ånd og havde sin egen love, uskrevne. Det var uskrevne regler, der var her. Og dem, der kom udefra, de skulle da kigges rigtig godt an. Og hvis de ikke lige svarede til normerne, så kunne de godt blive kanøflet. Places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places have their moments with lovers and friends. I still can recall some are dead and some. Hvad var årsagen til, at I stoppede med Bødnings? Jeg tror nok skiftet. Jeg havde jo mødt Poul Erik Vejgaard, som havde været med os som reservetrommeslager, i stedet for vores trommeslager Claudi. Claudi måtte ikke tage ud og spille for hans far. No. Så vi fik Poul Erik med, og på den måde fik jeg kontakt til Poul Erik, og efterfølgende så havde vi nogle dejlige dage sammen, Poul Erik og mig. Vi var bare taget ud til Hornslet Festivalen og var sammen et par dage. Derefter så skildes vi, og så cirka 8-9 måneder efter, eller sådan noget, altså, så kom beskeden, om jeg kunne tænke mig at være med i sådan et orkester. Og i den forbindelse, der blev, så sagde jeg jo ja. Og så blev Bødnix jo af sig selv opløst. Altså. Og det er jo klart, at Bødnix, det var opløst af sig selv. Også fordi, at min storebror Finn havde læst det til medicin. Han havde heller ikke tid til det. Plus han havde børn, og der var mange ting, man lige pludselig skulle tage hensyn til. Så det var et naturligt skifte på en måde også. We'll be right back.
til dem, at jeg vil kunne være med på en betingelse. Og det var, at du kom med. Nå, okay. Nå. Og det spekulerer de sådan lidt over jo. Det havde de ikke lige regnet med. Og det var fordi, at du havde gjort indtryk på mig i forbindelse med Krydhøjvej, altså, hvor vi havde mødtes op i kælderne, og jeg nogle gange havde lånt dit orgel, for eksempel, ikke også? Jo, jo. Det var jeg enormt glad for, og så synes jeg simpelthen, at du var en dygtig musiker også. Så det at kun være guitar, jeg ville jo gerne have et keyboard med også, ikke? Så, for, og det kunne blive fuldendt. Så gik de med på det jo. Lige i starten, da jeg så kom over og mødte de andre, der var med, der var Gummi og Luffe. Og jeg synes jo, de var sådan lidt mystiske. Der var mange andre ting, de interesserede sig for, end det jeg interesserede mig for. Blandt andet tøj, udseende, altså de gik meget op i det ydre. Det var sådan lige, det skulle jeg lige vende mig til. Men bortset fra det, så vil jeg sige, så var det jo også sundt nok for mig at få det skifte, fordi jeg tror, jeg levede meget i min egen verden omkring musik jo. Min medspiller i Birdniks var jo meget amatører, hvor jeg skulle lære dem mere eller mindre alt, både stemmer og akkorderne. Det var lidt anderledes i forhold til Daisy. Men det var også, jeg kan huske, når vi øvede, der var også plads til diskussioner om alt muligt. Ja, ja. Lige fra hvad er tid for noget, og ja. Rummet, og ja. Jamen, alle mulige mærker, også om eksistens. Ja. Jo, det er rigtigt. Altså, også fordi, at der selvfølgelig var, ja. Vi fik noget rør og sådan noget. Ikke? Altså, ja. der kom lige pludselig åbning på nogle ting. Jo. Det betød rigtig meget for mig, at der var sådan en mere åben snak omkring altså, bare livssynet, ikke? Jo. Altså, det er jo helt klart, at der svingede jeg bedre med Daisy. Dengang vi begyndte at spille i Daisy, der kan jeg huske de første koncerter, vi lavede. Så hele dit følge heroppe fra, de kom og satte sig ja. Lige foran. Ja. Og jeg kan huske, Poul Erik han sagde, det var simpelthen noget af det mest skræmmende. Det var og de kiggede altid ondt på Poul Erik, fordi Poul Erik havde taget dig fra den ja. Folkeparteret. Ja. Og så på den måde, altså, det var også noget, der hurtigt gik op for mig. At for eksempel, kan du huske, at du inviterede mig op, og jeg havde mit orgel med herop. Da vi så sad og spillede dernede, så sad alle de der følgere, de sad i en rundkreds nede på gulvet. Det var ligesom om, at du skulle, det var op til dig at bære deres skæbne ud af det her. Ja. På en eller anden måde. At det originale Daisy, det var jo egentlig en meget kort periode, det var ikke mere end et par år, hvor det kulminerede med vores Israelstur. Der fornemmede jeg bare, at du allerede der også var begyndt at åbne op mod det spirituelle. Altså det her med, at man kommer hjemmefra, kommer ud i nogle uvante omgivelser og oplevelser på alle ledere kanter, tror jeg, det har at gøre med, at man søger mod noget mere stabilt i sig selv. Og det finder man så igennem det, der har værdi for en, og det, man tror på jo, ikke også? Og det var ligesom en nødvendighed
på Israels turen, fordi at der var mange forandringer i den nye verden. Det jeg husker bedst fra Israels turen, det var mange gange, når vi kom hjem tidligere om morgenen klokken 4, så kunne jeg godt finde på og derfra gå ned på stranden. Ja, det er godt. Og det var nogle dejlige timer, jeg havde der. Til min overraskelse første gang, da jeg kom derned, så var der faktisk yoga på stranden. Og folk, de stod på hovedet og sad i mærkelige yoga-stillinger. Jamen, så satte jeg mig bare lige så stille ned og mediterede. Det var egentlig et dejligt miljø at komme ned i forhold til det, som havde værdi for mig. Det er jo noget indre noget, det der har indre værdier og tro. Og jeg tror, at alle mennesker, de opsøger det, enten intuitivt eller mere bevidst omkring det. Men det er helt klart, at altså, der er noget, der bliver skærpet i forhold til det, der i det spirituelle område i Israel. Altså musikken kunne bidrage til den del af ens natur, og også selve klanguniverset, man gik ind i, altså med musikken. Altså det er jo helt klart, det her i retning af noget spirituelt hele tiden. Og det er jo ikke noget, jeg var bevidst om dengang. Det var jo bare det, som tændte mig. Ja, altså rent musikalsk, altså uden jeg vidste hvorfor. Farverne, hvornår kommer de ind? Jamen, hele min familie på min fars side, de har jo været malermester mange, mange år tilbage. Og det har jeg haft med farver sådan helt fysisk. Og du bliver udlært som maler. Og ja, jeg kommer i lære, for jeg skal jo følge traditionen. Og det gør jeg jo samtidig med, at jeg spiller musik. Men altså, der lærer jeg så nogle grundlæggende ting omkring farver, grundfarver og i det hele taget. De fysiske farver. Og der lærte jeg jo simpelthen den fysiske kombination af farver, hvordan det fungerer sammen. Da vi var i Israel, der havde jeg nogle oplevelser med farver, som var bare helt fantastiske. Jeg tror, det var på grund af, at vi er kommet til at spise sådan en klump af et eller andet, og så lå jeg bare der en dag, en morgen, altså hvor solen begyndte at stå op, og den lyste op på vinduet, og for mig der blev vinduet jo simpelthen til et farveorgie. Spektret, ja. Og det er jo simpelthen en hel film af farver, jeg bare kunne sidde og kigge på. Og det var selvfølgelig en anden dimension, end det, jeg havde beskæftiget mig med rent fysisk, ikke? Altså, så var der noget mere psykisk, som jeg kunne se. Altså, det var egentlig ikke hassen, der ansporede mig til det. Det gjorde noget dybt ved en med min bevidsthed, at jeg vidste, der var noget der med farver. Altså farver og psyke hører sammen, ikke også?
farver og følelser hører sammen. Vi kom hjem sidst i september 69, og det her det begyndte så omkring 1970, omkring marts-april, hvor så at min daværende kone og også en ven, jeg havde, lige pludselig så havde vi den samme drøm, alle tre, om natten. Og så fortalte jeg så min daværende kone den drøm. Jamen det har hun også drømt, og det omhandlede faktisk, hvis du kan forestille dig, at man kunne se inde i hovedet på en selv, hvad der foregik. Og der kan man se tankerne fise rundt, som sådan en lystavle aviser. Så kom det, og så kom det. Og det var jo en lidt besynderlig drøm at have, alle tre. Så vi begyndte automatisk at søge efter noget, og så kom det med Marathi ind, Guru Marathi. Og det, jeg tror, det kunne have været hvilket som helst tilbud, der var kommet ind. Altså nu kom det bare ind, og så den oplevelse, vi havde, den blev projiceret over på det jo. Og så omhandlede det jo også meget om det, der her sindet og tankerne. Og det her, det var et indisk syn på tingene. Og der har man jo en helt anden form for tradition for det spirituelle, end vi har herhjemme. Og det bevirkede i hvert fald, at jeg begyndte at meditere virkelig stabilt, fra jeg var 21 år. Og så helt frem til, at jeg var 33 år, jo ikke også, altså virkelig, altså så noget med at stoppe klokken 5 om morgenen, tage ned i mindeparken og sidde der et par timer, indtil det begyndte at blive for meget uro, og så hjem igen, ikke også? Altså det var jo virkelig altså en speciel tid for mig. Det så viste sig, at der var et eller andet i hele det her kapitel jo, af mit liv, livskapitel. Altså, det er jo ikke bare en drøm, er mange gange dybere. Man forstår det jo ikke selv mange gange. Man prøver at forstå det så godt, man kan, men ofte ligger der nogle dybere lag til grund for det. Og det viste sig, at der var noget mellem os tre også, vi skulle finde ud af. Og det er jo nogle gange overraskende, ikke også? Men man kan først se det bagefter. Man kan ikke se, når man er i det. Og det er jo fantastisk, at man kan se, at drømmene har den intelligens. Det ved det allerede. Og man ved det først måske mange år bagefter, når det var derfor, ikke? Ja. Og det er jo også hører med til ens udvikling og opdage sådan nogle ting. Så jeg prøvede jo med det, som var normalt at eksperimentere med dengang. Altså, jeg fik respekt for det. Jeg fik en losing som det her. Altså, en vågen op af det en dag, hvor vi havde taget noget. Ja, det var bare en lille smule LSD. Det var ikke, fordi det var så meget. Men det var klart, det var en opvågning for mig, fordi så kunne jeg se, hvad stofferne gjorde. Ikke? Og det var jo en... Ikke lige det, der var meningen med at tage det. Men det gjorde så, at jeg lukkede ned for det fuldstændig bagefter. Stoffer, det er ikke godt for nogen som helst spirituel proces. Nej. Det kan godt være, at hvis folk er syge eller har nogle meget kraftige depressioner eller noget andet, at det kan hjælpe.
Men hvis man skal udvikle sig som et helt menneske, så er man også nødt til at acceptere, at man har et jeg og en person, og acceptere jegets forhold til den større verden. Så det er utrolig vigtigt, at man har en form for balance i sit energisystem, og det er jo klart, det kan stoffer være med til at give ubalancer i stedet for. Men jeg tror også, at det var en erkendelse, vi alle sammen gjorde i Daisy. Ja. Vi fik alle sammen på et tidspunkt lussing, ja, der sagde, nu er det nok, ja, hvis du, ja, skal overleve, ja, hvis du skal bruge, ja, det potentiale, du har fået til noget, så, ja, stopper du nu. Ja. Ja, ikke? Jo. Meditation på og spiritualitet på i 1976. Der har jeg ligesom fået nok af det og vendte mig mere mod nogle andre ting. Og det var blandt andet omkring drømmene, altså mere bevidst, altså i form af drømmegrupper, hvor jeg begyndte at søge sådan nogle helt andre veje til det indre end lige den indiske måde. Også fordi alle de drømme, jeg havde jo altså på det tidspunkt, altså det var jo virkelig, altså det, jeg tænkte nu må jeg altså finde ud af virkelig, hvad det betyder ud over ens egen følelse og intuitiv fornemmelse af det. Og der begyndte jeg så at vende mig mod drømmene. Men jeg mediterede stadigvæk, altså bare min egen meditation, jeg lavede ved. Men samtidig så begyndte jeg at få noget større indsigt i, via drømmegrupperne, i hvad mine drømme egentlig betød, rent symbolmæssigt, hvor det ikke bare, når det er det, fordi det tror jeg mange mennesker, de kan mærke, hvad en drøm betyder rent intuitivt, men den sådan helt klare betydning, der ligger i symbolikken og symbolsproget, for det er et sprog, som man skal lære, ligesom man lærer af alt andet sprog. Og det begyndte sådan at virkelig at trænge ind den der altså sprog, drømmesprog, hvad det egentlig var for noget. At det var det, som var i fokus hos mig. Oktober 1982, der skete så det, at jeg lå og var ved at falde i søvn og opdagede, hov, der var et eller andet, der var anderledes. Og så åbnede jeg op for en lille smule af min bevidsthed, fordi man har ikke rigtig lyst til at vågne helt op, men bare en lille smule for at få tjek på, hvad sker der. Og så opdagede jeg, at jeg kunne kigge ned på min krop. Men uden jeg blev overrasket over det, altså fordi følelsen var egentlig meget naturlig, så jeg var ikke bange eller noget som helst. Og så begynder jeg så at kigge mig rundt omkring, og jeg kunne kigge igennem væggene, og jeg kunne kigge igennem loftet. Og så på den anden side, der kunne jeg så se et lys, som jeg blev meget draget af. Og her kommer parallellen til netop til det, der er nærdødsoplevelserne. Og den nærdødsoplevelse foregår mange gange i en astral dimension, ikke en fysisk. Og jeg var helt klart i en astral dimension. Og jeg lå mig bare føre hen mod det lys, altså, og kom derhen i løbet af, som jeg selv tror, et halvt minut. Og da jeg kom ind i det lys, så blev jeg simpelthen overvældet i sådan en kraftig, altså det var virkelig, så begynder ordene, de er væk. Men følelsen,
som sproget ikke kan beskrive, er, at nu er jeg endelig kommet hjem. Og den følelse, den var så udbredt, altså så kraftig, altså hvis man ganger en følelse af, at nu kommer man endelig hjem efter et halvt år, man har været væk fra sit eget hjem, så ganger det med en million. Og jeg fik et valg. Enten at blive der, eller tage tilbage. Jeg kunne godt se, at det var nødvendigt for mig at tage tilbage. Og nu så tager jeg tilbage, kommer ned i min krop. Og det at komme tilbage til sin egen krop og gå ind i kroppen. Og så stå op og bruge kroppen til at bevæge sig i den fysiske dimension. Så gik jeg op i køkkenet, og der sad jeg op og var helt, ja, høj jo, og dybt forundret. Og jeg vidste godt, at det her, det var noget, der virkelig ville forandre mig. På det tidspunkt, vil jeg sige, havde jeg bygget alt op omkring mit musikerliv, og jeg kunne leve i bedste velgående af mine musikerevner. Og jeg havde jo simpelthen opnået det, jeg ville. Ja. Og så lige pludselig, så får man sådan en oplevelse. Så begynder der noget helt nyt at forme sig ind i ens liv. Efter i januar måned 83, der fik jeg en drøm om en mand, der hed Bob Moore, som præsenterede sig højtideligt for mig, og han sagde til mig, at jeg skulle lære noget af ham. Og så ser man der med sådan en drøm. Jeg kendte ikke nogen, der hed Bob Moore. Så tilfældigvis overhørte jeg en samtale mellem to kvinder, hvor de nævnte det navn Bob Moore. Og så er det jo klart, så går jeg hen og spørger dem, hvem er det, Bob Moore? Og så fik jeg at vide, at det var en lærer, en spirituel lærer, der boede i Risenbro på det tidspunkt. Og så var der jo ikke andet for at opsøge ham, fordi jeg vidste godt, at det var en speciel drøm, det her. Og så i efteråret 83, der sad jeg op ved ham på kursus. Og det gjorde jeg så de næste 10 år. Og det er jo klart, jeg lærte nogle ting af ham. Han var meget speciel jo, og havde en speciel tilgang til virkeligheden. Og det kan man sige, efter det der nærdødsoplevelsen, der var det jo helt klart, at den virkelighed, han repræsenterer, stemte langt mere overens med, hvad jeg har erfaret på det her plan. Altså, den viden, han havde om farver, det
tager jo helt pusten for en, når man kun er 33 år, og så ser og hører på ham, som er specialist omkring de her psykiske farver. Og det er jo meget fascinerende at høre, hvordan psykiske farver de blander sig, og hvordan det udvikler sig derfra ind i bevidstheden, og hvordan bevidstheden i virkeligheden er en udstråling af farver. Og hele det der måde, man kalder aura, og man kalder energifelt, i virkeligheden skulle man kalde det bevidsthedsfelt. Fordi det er en del af bevidstheden, farverne. Så hele perioden fra 1983 og helt frem til 1993, det var virkelig en dyb, dyb indre forvandling af mig som menneske jo. Det er også der, at musikken lige pludselig fuldstændig. Ja. Altså det er der, du laver hands også, ikke? Jo. Altså det, der er svært at forstå, det er sådan en oplevelse af det tidløse, evige i bevidstheden, eller hvad man nu vil kalde det. Altså det er jo fra sjælsplanet, man oplever det. Det er jo noget anden musik, der findes der, end i det jordiske, hvor man prøver at udtrykke personlighedens følelser. Her var det jo sjælen, jeg har oplevet. Også musisk, vil jeg sige. Det forsøgte jeg så at eksperimentere med helt fra 84 og 85. Og så først i 85, så fik jeg så nogenlunde instrumenter og lyde, der passede til den virkelighed, jeg har oplevet i min nærdødsoplevelse. Og det blev så lige så stille formet til fire numre, som jeg så mediterede på det, hvad jeg skulle kalde det, fordi det er jo også svært at finde ud af, hvad man skal kalde det. Jamen, så kom der simpelthen nogle hænder. Og det var sådan nogle... Jeg tænkte, så kalder jeg det hænder. Jeg kunne huske, da du gik og arbejdede med det, ja, og eksperimenterede med det ude i Dannebrogsgade. Ja. Kan du huske det? Ja. Men da jeg hørte det færdige, altså for mig stadigvæk, er det et fantastisk, unikt stykke musik. Ja. Jeg har jo aldrig lavet sådan noget musik før. Vel? Altså, det var jo et enormt skifte, rent musikalsk. Men det er også ligesom om, du ved godt, man taler altid om, at når et band laver sin første, ja, LP, at den er fyldt med så meget power, fordi det er noget, man har gået og bygget op til, ja, og nu får det endelig lov at beslutte. Ja. Altså på en måde er der måske også noget af det i hands, jo. Du ved, fordi du har gået med noget, måske ubevidst også, jo. Som bliver kanaliseret ud i det der. Ja. Det er utrolig kraftfuldt, synes jeg. Ja. Virkelig. Altså. Det har også fået rigtig mange positive tilbagemeldinger. Ja, det rammer et eller andet i folk. Ja. Ved du hvad, der også har været fantastisk? Mange af de steder, jeg har rejst rundt i verden og lavet foredrag, der har de hands liggende. Ja, det er jo ret vildt, ikke? Ja, det er jo dejligt. så hver gang jeg kommer til at tænke, nej, hvor fedt, så ligger den lige der, ikke? Ja. Så det betyder også, at den bliver brugt. Ja, det er jo dejligt at vide. Det er rigtig dejligt.
Jeg ved ikke, hvor meget den har solgt. Jeg ved bare, den har solgt rigtig meget, jo, ikke også? Det har også været rent økonomisk en skulderklap for mig, jo, ikke? At det var en god investering, det jeg gjorde. Ja. Ikke? Men jeg kunne jo ikke lade være med at gøre det. Nej, nej. Så... Ja, det var ikke på grund af pengene. Nej, det var overhovedet ikke på grund af pengene. Du har også skrevet nogle bøger. Dine første to bøger, Auerens energifelter, 1 og 2, som er ved at blive revurderet og kommer ud nu her i et bind. Hvordan blev det til? Det er resultatet af de 10 års undervisning, jeg fik over ved Bob Moore. Det omhandlede meget energifeltet og bevidstheden, hvordan det hang sammen i forhold til den fysiske krop. Og så min kone Marianne. Hun synes simpelthen, at jeg kunne ikke holde den viden for mig selv, så jeg skulle skrive om det. Og det begyndte jeg så at skrive om i 2005. Og så har jeg sidenhen redigeret bøgerne, både 1 og 2. Og der er den så samlet til én bog, hvor det hele er i. Og det er jo egentlig min oprindelige idé med bogen. Ja, ja, selvfølgelig. Når man arbejder med drømme og meditation og bevidsthed og energifelt, så opdager man jo, at drømmene og bevidstheden har forbindelse til forskellige, lad os sige, energicentre og bevidsthedslag, som vi så kalder det eteriske, astrale, mentale eller spirituelle drømmene. Og det er det, den bog den handler om, jo også at den forbindelse. Så... Det synes jeg, det er rigtig godt at også at skrive om den del af virkeligheden, ikke også? Season turn, and that's some.
reason.